Hej og rigtig glædelig hjertelig velkommen til. Det er ligesom, da vi spiller Farming Simulator. Rigtig hjertelig velkommen til. Det her, det er simpelthen det uhyggeligste spil, jeg nogensinde har prøvet. Og det er selvfølgelig Dead Space 2. Til de nye, der følger med på kanalen, så ved I nok, at jeg ikke får så stor chok, når jeg spiller det her spil. Siger vi. Men jeg synes bare, vi skal gå i gang. Og jeg kan faktisk ikke huske, jeg tror faktisk ikke, at jeg har spillet det her, siden de nye thumbnails er kommet på kanalen med det her spil. Siden sidst har jeg faktisk ikke spillet det stort set, så jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi nåede sidste episode. Men rigtig glædelig 17. december, når jeg ser den her video her. Men by the way, i hverdagen, som for eksempel om den sidste onsdag, hvorfor siger jeg den sidste onsdag, så er det på grund af, at i mandags, og i både grund i tirsdags, der var det sådan, at at de blev lagt ud lidt hurtigere ud, hvis man kan sige det på den måde, altså med upload-mæssigt, og at de blev så lagt ud på den måde, at at de kom ud klokken, hvad var klokken, jeg tror faktisk klokken var 8, den kom ud cirka her i morges. Men vi spiller, og jeg lægger sådan set aldrig nogensinde det spil, hvilket jeg rigtig forstår, men jeg ved ikke helt, hvad for vej vi skal. Den her vej sådan cirka. Ja. Det gætter jeg på. Hallo? Ja, det... Hvad er det der i den der? Har jeg været her? Hvor fuck er jeg henne i kontrolpanel? Nu holder jeg afstand fra de her døre, fordi jeg ved godt, hvad der sker, hvis jeg lige pludselig nærmer mig forkert eller noget. Åh! Jabla i hytte, fucker jeg! Jeg har glemt, manden havde det der. Hun kom så tabt, skulle til at sige, men hvor han lige pludselig bare siger, ah, vi skal lige se, hvad der skete i sidste, inden folk døde af hjernefrost, hvis man kan sige det på den måde, ikke? Sjovt, fordi vi er... Fuck that. Ikke flere choks. Der har bare ikke kommet noget lort nu. Hvorfor er den ødelagt? Hvorfor er den ødelagt? Det er stort set lige meget, hvad det er for en vej, jeg tager den, ikke? Jabla i en hyttebød! Åh, de må få hævet i pølsen. Fuck dig, mand. Okay, der var åbenbart ikke nogen her. Så går vi sgu da bare igen jo. Så gider vi sgu ikke alt det pæse, hvad det er, altså. Jeg ved bare, der kommer noget lort her. Jeg ved det bare. Ja, det var en forkert det her, skal lige se. Hvorfor er det her rum så stort? Oh, job, that in the hood! Come on.
fuck is this? Nå, det er hans hoved. Jamen, han ser det da meget godt. Lækker, eller hvad du gør. Oh, jævla din hoved! Det kan kraftedme ned her, jeg mener. For Herkuland. Puha. Åh, jeg har blødt i det. What the fuck is this? Jeg mener, jeg lærte de her, det er så faktisk ikke at døde. Ja. Det er stadig. Åh, jævla! Hvorfor snakker jeg lige pludselig svensk? Okay, vi fortsætter bare. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Damn. I think I found the exit, but it's way above me. Gravity controls are locked out. Data? Fuck! Nu det pis fungerer. Okay, Credit controls offline. Okay, vi skal altså ned og rode hernede. Og se om vi kan få lavet det her. Så den her ikke noget eller andet. Okay. Skal vi stunde den? Her. Okay. Hvordan er det nu? Ah, fuck. Åh, oh, fuck, du er tæt på, mand.
Okay. Hvorfor kører den op? Hvorfor er den så aggressiv? Hvorfor skal jeg skide? Hvorfor er det lige det her, det sker for mig? Giv det lidt ordentligt, at køre op igen. Hvorfor skal jeg så nu? Det skal bare være så fucked up der, ikke? Den viser jo, hvad jeg skal. Okay. Hvis det virker, så er jeg syg bagad. Fuck. Magnet. Hvor magnet? Hvad jeg skal op? Man, how the fuck can you come up here? Hvis vi nu tager den her for eksempel og kører herhen for eksempel. Hvad fuck? Hvad så med den her? Hvordan fuck er der en magnet herovre på den anden side også? Det er der. Men det er garanteret dem jeg skal bruge, men hvordan fuck er det nu man tager ting op? Det er jo fedt hvad det er, ikke? Fuck, jeg bliver syg i hovedet at se på det. Meget forvirrende det her, må jeg indrømme. Det er rimelig forvirrende.
Vi skulle faktisk have stoppet nu, for 10 sekunder siden, men how the fuck can I come up here? Skal jeg skyde den her, eller? Der var den. Okay, vi har fat i den her nu. Det var F, man trykkede på. Oh shit. Fucking shock again, man. Hvad skete der? Det er hvad, det har jeg simpelthen ikke nogen idé om, hvordan jeg får det her at virke. Så hvis jeg har nogen idé i beskrivelsen, så vil jeg fuck det. Lad mig skrive, fordi jeg har nok allerede fundet ud af det i næste episode, når I ser med. Så jeg vil starte det med herfra. Jeg var på kustik.dk, og vi ses meget snart. Husk at dele, like, subscribe, hvis du har lyst til det, og rigtig glædelig søn. Rigtig glædelig. 17. december, og have en fortsat god dag eller aften, eller hvad, når fuck den nu bliver optaget, den her, eller jo, den bliver lagt ud om morgenen, så der kan I ikke gå ind og se den, men i hvert fald, så vi ses meget snart. Hej.